præmier på nettet, og det er pære let. Ja, lige lovligt let, ikke? Og hvad mener du? Grib da chancen. Hvad er det værste, der kan ske? Ja, du kan blive fanget som en bonde og hivet ind som en blåøjet torsk, ribbet for mere end du tror. Det foregår en gang på norsk. Påstår du nogen svindler? Nej, men jeg lugter de vildeste uler i mosen. Der er en have ved det der. En decideret dårlig lugt i lykkeposen. En fælde, der klapper. En lang næse på sigt. Der er noget ulendjævel. Slap nu af med det digt. Du når ikke engang at opdage, der bliver trukket penge på din konto. For ydelseabonnementer, du ikke aner, du havde købt, og det sker pronto. Glædelig afgiver du mail og telefon, men ender med bukserne nede. Og din inbox propfuld af spam. Hot damn, det er ikke helt det fede. Er du skudt i lå? Hvem vil ikke gerne vinde en rejse til Paris? Har du læst det med småtjævel? Alt har sin pris. Uanset hvad du vil bruge din vinter på, skal helbredet være i orden. Selvom du er frisk og rask, bliver dit immunforsvar naturligt svækket med alderen. Derfor bliver din risiko for at blive alvorligt syg af influenza større. Så kom stærkere gennem vinteren. Bliv vaccineret mod influenza nu. Det er gratis året ud, hvis du er fyldt 65. Bestil tid hos din læge, eller kig efter vaccinationstilbud i din lokalavis. Skat udfører en lang række aktioner mod sort arbejde for at sikre fair play. Skat besøger igen i år udvalgte byer og virksomheder over hele landet som led i en koordineret indsats mod specifikke brancher. Skatten finansierer de fælles goder, som udgør vores velfærdssamfund. Fairplay går ud på at sikre, at alle virksomheder, brancher og personer betaler den skat, de skal. Hverken mere eller mindre. Aktionerne bringer os tæt på mange forskellige brancher, som for eksempel restauranter og pizzerier, bygge- og anlægsbranchen, transport- og rengøringsbranchen, markeder og festivaler, kiosker, bagerier og en række andre. Vi gør en indsats for at fortælle dig, hvor og hvornår vi kommer på besøg. Både i dagspressen med annoncer og gennem et samarbejde med en række fag- og brancheforeninger. Du kan på Fairplays hjemmeside læse om vores aktioner. Du kan også tilmelde dig en sms-tjeneste eller hente vores nye app i App Store eller Google Play, som vil oplyse dig om, hvornår Skat planlægger en aktion inden for din branche. Gå ind på skat.dk/fairplay og læs om, hvordan du kan blive opdateret på alle Skats Fairplay-indsatsaktioner. Skat fortsætter med at spille med åbne kort. Gør du? På et fodboldhold er der måske to eller tre, der tisser eller har afføring på pinlige tidspunkter. I bukserne eller i sengen. Flere end 50.000 danske børn lider af inkontinens. Åh nej, ikke lige nu. Ganske mange børn kan ikke styre deres afføring. Og uanset hvor de er, mærker de ikke noget, før det er for sent. Og hvad tænker en dreng, der har afføring i bukserne, mens han spiller bold? Han glemmer lugten og spiller videre. Det er ikke forældrenes skyld, og det er en myte, at inkontinens skyldes psykiske problemer. Inkontinens er en sygdom, der kan helbredes. Ofte skyldes afføringsinkontinens simpelthen forstoppelse. Kontakt Kontinensforeningen og få den rådgivning og information, der kan ændre dit og dit barns liv. Nøglehullet står for spar på fedt, spar på sukker, spar på salt, spis flere kostfibre og fuldkorn. Nøglehullsmærket er Fødevareministeriets officielle mærke, der gør det nemt at vælge sundere, når du køber ind, spiser ude eller er på farten.